Her er Kai Klap. Han har en kat. Den hedder Klo. De har et skib. Det er et piratskib. De leder efter skatte. Kai Klap har en klap for sit øje. Han har også en fjer i sin hat. Katten Klo har en hale. Den ligner en klo. De er højt mod nord. De leder efter skatte. Det er koldt. Katten Klo fryser. Den har lavet bål. Den har brugt Kai Klaps kort. Kai Klap bliver sur. Han bliver meget sur. Nu er der hul i kortet. Det er et stort hul. Nu kan man ikke se, hvor skatten er. Katten Klo ville bare varme sig. De kan se et bjerg. Det er et isbjerg. Kan skatten være der? Katten Klo er bange. Det ser farligt ud. De går i land. Katten Klo kan ikke lide det. Han vil hellere være på skibet. Men Kai Klap lytter ikke. Han vil finde sin skat. De må ind i den mørke hule. Inden i hulen ser Kai Klap noget. Der er en kiste i isen. Kai Klap bliver glad. Men hvad er det? Der er noget andet i isen. Det er en stor, farlig trold. Kai Klap må passe på. Kai Klap bruger sin sabel. Efter lang tid får han kisten fri. Splitte mine bremsejl, råber han. Skatten er min. Han ser ikke, at isen revner. Bang! Trolden er fri. Den er sur. Kai Klap stikker af. Katten Klo følger efter. Trolden er lige bag dem. Åh nej, de kan ikke komme væk. Hvad skal de nu gøre? Kai Klap og Katten Klo er bange. De vil ikke spises. Nu kommer trolden. Den er meget sur. Den går ud på isen. Det skulle den ikke have gjort. Isen revner. Åh nej! De falder ned. Kai Klaps kiste går op. Alt hans guld vælter ud. Kai Klap råber og skriger. Katten Klo får en idé. Kisten er tom nu. De kan lige være der. Kai Klap og Katten Klo suser afsted. De bruger kisten som kælk, men trolden ruller efter dem. Den ruller som en bold. Den er blevet til en snebold. De flyver gennem luften. Godt, der ikke er langt til skibet. Bang! Kisten går i stykker. Plask! Trolden lander i vandet. Den flyder som en prop. Kai Klap og Katten Klo er på skibet. Men der er ikke nogen skat. Der er kun stumper tilbage. Kai Klap er sur. Han er meget sur. Katten Klo får en idé. Den laver et bål ud af kisten. Den har også hentet pølser. Nu hygger de sig i varmen fra bålet. Kai Klap får også pølser. Det var slet ikke nogen dårlig skat.